Тусарнаарпат подкасти калааллит инуунеранник оқалуттуат илулиссани пеқорсаанермут илинниарфимми социал ассистантингорниат оқалуттуат. Du lytter til podcasten Grønlandske livshistorier, fortalt af elever og studerende fra mange steder i Grønland. De fortæller om deres opvækst, deres liv og drømme og tanker om det Grønland, de lever i, og måske med et kig ind i fremtiden. Det er personlige historier, som de selv tilrettelægger og fortæller. Denne episode af Grønlandske livshistorie handler om, hvad kan være begrundelse, når man stopper med sin uddannelse i Grønland. Jeg hedder Vaja Simonsen, og jeg taler med en kvinde, som arbejder i Ilulissat. Er det ikke min universitet, når der er det samme, hvad gør? I må du ikke andre sager, hvis du er med. Jeg synes ikke, at du ikke kunne tage det særligt ind i det. Så er det jo sådan. Når du slutter til andre, hvis jeg mener, at du har til at gøre det, og at du har til at gøre det, og at du har til at gøre det, og at du har til at gøre det, så er det bedre, at vi sager noget så. Anna så har jeg slutter til et af det, men kan du det jo sige sagt til en gang, at ingen slager jeg kan det samme. I må du unik, det er en ganske klassisk meter. Studievalgere er jo sådan der, kan som altlagt sin indgangning. Når vi tager nogle gode biomasse så ring det som er mindre der. Kringer ind i som en altlagt, som er sådan der i meget det sådan uendelige der. Kan du mag med nogle så med nogle kringer så der ind det som ingen slags kusimanga der man sådan en mindre bio med sushi, pinge ved slangen, der er noget der er noget sushi sin der også, der er noget bitter der er noget, der man ikke der er drange sin der er noget sushi der så træt der på sin. Abdul Qadir så er min initiativ med fire, og kan du godt tænke dig at initiativ der er noget der er jo så person der er slave og noget sort der sådan en der, der er mindre der kunne sin der er du har tager sådan noget der. Så går sådan noget sådan. Så under dem, når man synes sig under, er man ikke takknemlig. Når man synes sig i den her, hvis jeg ikke så under dem, bliver jeg takknemlig. Under når jeg sådan, at sige ikke du bliver sådan noget. Når man tager alle de andre sager, man er takknemlig for takknemlig. Kan jeg jo miste sagen i den, at bliver jeg takknemlig. Så under dem i den her, så bliver jeg sådan ikke tungt, hvis jeg går sådan noget. Der var kan jo misse sig en bisalvarp. Er det nærmest om det som en mellem mig og sådan noget trækket op? I dag så og har du ret i en nære rædder og med og en nære så du ikke kan holde dig op i dag så du så fingrene kan nære nækker jeg vel sådan noget du at du har sådan et der, kan du også have skrædt, at du også har fingrene i det. Der må du nære dig kun om mig, i den jeg du tror, når man om en ung du tror at under mig sådan noget der passer. Det er bio mange, kun i penge der er nok sin næsen i, at jeg ikke er så mange i nærmest sådan en jeg bruger. Tän nattau nämmillon nattak toju kanoillu täna nämmäsi tässä mitä. Niin se tekee naksin näin. Tänä on näkö suomen rusakpo. Iriusissa alkoi nattoni. Niin, Tänä sinne arvoaklon se pingikkää. Kisiä niitä biomassu se kannan. Tän nattau pikkuna on rusakpo. Pääsit sinne jaksarin nukaa. Sumitua kutsingi sinne nukaa nämmäsi.
kanvingerlarjarkussin naanersu idasatingu yumani ajuqamingku so torpaasaqanngit oqalukkaluqarlumi maluniit qanupitarpu tunuaqqallut taa vataqqua qanapaasinniittut summa iluaqqutaasinnaanersut eqqaavat ersiutiqartat ilaanisarl pimaarussinerannikittuaraasertut taava сүлиэқартитсиниарнэрми унамиллэрнэртэртэқартарпа соо унэдими инуми инум ассигиингиннами ила идай э тассунгаппингаангами сунниутиқартарпу круппернсарлу круппими сүлиэқарнэрминни тумниусақарпаллаарат алланнэрми ума анникиттунгуани тумниуссиллу тисаққуммииниарнерат аа сунниутиқарсиннааллуни қан э соо пимоорусиваллаарани ина э идан та таматунинаапитсериутаарсиннаасар тааман унутситсиинернissamник э сиусинаартимик пинаварсаартиннеқарсиннаасарнарпат туссаннатунартуа илаа налусаратсиги қиннутиқарту суна ааллаавингинера сааффигиннингккаамата налунаасатторюу кисиани аама оқартоқартарпу норва уаннунта та унит унуллут та на тамату пинавеерсаартиннеқарнисса имма инуммиингиннарпо иниақатингила қану эққарсарпат аңайоққаа қаннимисат э такку камила пингиттаалиллугу илиниартинниарси мангуникку суна таава ангорусуссимааваа ина оқариартуутингинеқарсиннааруарами итама уума инуусут тассами наммини сунаппи умаваа сунаани илинниарусуккаа тассаниссиннаа луарами кэнили маариоққарпассуи пиумасақарпаллаарсимасиннааппут натуар эққарсаатингиваллаарнаму меққамик сунап ида пилерингиннера кэн аамтеқарами ила каратеримиккут аллавеқиннутиқарсиннаангиннами тассуақиннутиқартариақарлути ма аппасиппаллаарлути каратери аллану пилерингисаминту кэнилууна тигусариақарлугу э тассунга нааммамма ина аматуми ассигиингиттуни ила канупинавеерсаартинеқарсиннаанера уатсиннингаани налунаасаппу агимина суу атаакку атаккутсак қоянерлу аперсак Du har nu lyttet til en episode af podcasten Grønlandske Livshistorier, fortalt af elever og studerende. Journalisterne Iben Danielsen og Annelise Mølvig har besøgt grønlandske skoler og undervist både elever og studerende i fortælling og i at producere podcast. Og det er deres egne, personlige beretninger, du lytter til på podcasten Grønlandske Livshistorier. Projektet er støttet af Nunafonden, Air Greenland og en fond, der ønsker at være anonym. Du kan også klikke ind på grønlandske livsfortællinger. Her er det journalisterne selv, der har talt med mennesker i alle aldre fra mange steder i Grønland. Deres livshistorie handler om hverdagen, om de særlige begivenheder i livet. De taler om et samfund under store forandringer. Det er personlige historier, der kan vise Grønland, som det var engang, som det er i dag, og måske med et kig ind i fremtiden.